Jeg skal sige. Ja, jeg kan tro det. Om lidt bliver han til en klon af mig. Nej. Fuck dig, mand. Det har vi hørt om. Det bliver nok lidt pludselig. Hvordan kom du med? Jeg ved ikke. Jeg stikker sådan, ikke? Åh, for satan. Fuck det. Det er jo ikke sjovt. Hey, prøv lige at gå tilbage. Skal lige prøve at se der? Okay. Væk. Nu gider vi ikke. Ja. Ah, dobbelt ikke. Det er ikke her. Hey, der er 2 Michaeler. Der er 2 alting. Hvad skete der? Au. Åh nej. Nej, Peter, prøv at flytte den hånd. Den bil, som du sætter i den bulldog. Der er ingen som er mester mere. Jeg bliver til at døre bulldog. Ja, det er faktisk pænt nedvejen. Ja. Au! Min finger! Au! Ja. Ja. Han gider ikke. Nu kan du se mig, nu kan du ikke. Nu kan du se mig, nu kan du ikke. Nu kan du se mig. Nu er du ikke. Se min røv! Nu har du ikke ondt. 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 Nu har du ondt. Au! Mit hoved. Mit hoved. Det er lige der. Au! Genial! Hvordan kan armene blive? Nå. Det går altså sådan her. Jeg troede altså stadigvæk her. Au! Vi ses, piger. Okay. Han er ikke single, bare rolig.